Påstande. De synspunkter, vi kan være uenige om, og det vil så føre ud i en diskussion. Dem skal man kunne argumentere og dokumentere for. Man kan sige én ting, og så vil der være en enighed eller en uenighed. Belæg og underbelæg. Belæggene er en begrundelse for en påstand. Underbelæg er, når man ud fra en påstand og belæg kan drage en konklusion. Fornyelse er godt, eller tradition er godt, som gør, at påstanden belæg giver mening eller ikke mening. Gendrivelse. Hvis jeg f.eks. er mod nedlægningerne af asylcenter, og jeg diskuterer med en, der er for nedlægningerne, og jeg ved, hvad modparten vil sige, inden personen har sagt det, så kalder man det gendrivelse. Man er derfor altid et skridt foran, og så virker det, som om man har stærke argumenter. Rygdækning. Man kan have brug for rygdækning for sin belæg. En rygdækning er, hvor man bruger andres undersøgelser eller noget, de har sagt. Eksempel. Man kan have læst i avisen, at økologi er dårligt for vores planet, og at alle landbrug burde blive konventionelle igen. Det kan så bruges som argumentation for, at alle landbrug skal blive konventionelle igen. Styrkemarkør. Styrkemarkør er ord, der styrker eller svækker en diskussion eller et argument. Styrkemarkør er sådan sagt sproglige signaler på, hvor stærkt man understøtter sin mening, sin diskussion eller lignende. I hvilken grad man mener det, som man siger. Ord som styrker er helt sikkert, utvivlsomt, understreg. Ord som svækker sandsynligvis, måske formoder. Logos appellerer til modtagerens fornuft, forsøger at overbevise modtageren om sit standpunkt, der fokuseres på forhold mellem belæg og påstand. Afsenderen skal anvende logiske argumenter, der forekommer fornuftigt og rationelle. Kan også bygge på sin påstand på dokumentation af videnskabelige undersøgelser, beviser, statistikker osv. Styrken ved at appellere til logos er, at det måske vil hen og være lidt for kedeligt og sagligt for modtageren. Pathos. Hvis man anvender pathos, vil man tiltale modtagerens følelser. Som afsender vil man dermed opnå, at modtageren bliver berørt. Det vil sige at få modtageren til at grine eller græde og føle med i det, der lige sker i begivenheden. For at opnå det bruger afsenderen billedsprog, gentagelser og rimerrytme. Ethos. Der er fokus på fortællerens egen troværdighed. Det fortælleren skriver af egne erfaringer og eller sin egen hensigt. På den måde virker fortælleren mere troværdig, og folk vil gerne lytte. Argumentationsanalyse af mænd har behov for krudt. Påstande, der er for eksempelvis mænd har behov for krudt, drenge har det samme forhold til krudt, som piger har til makeup. Belæg eller underbelæg. Når samfundet forbyder salg af små kanonslag, så bringer man en masse drenge og voksne mænd i helbredsfare, fordi de så bliver nødt til at købe farlige kanonslag, og der ikke er sikkerhedsgodkendt. Et eksempel på gendrivelse. Når samfundet forbyder salg af små kanonslag, så bringer man en masse drenge og voksne mænd i helbredsfare, fordi de så bliver nødt til at købe farligere kanonslag, der ikke er sikkerhedsgodkendte. Styrkemarkør. Nødt til og håber. Rygdækning. Sverige har salg af små kanonslag, som ikke springer fingrene af, og derfor er de langt fra så mange alvorlige skader, som vi ser i Danmark. Appelform. Logos, den fortæller brugeren mange logiske argumenter til at forklare belæg og underbelæg. Argumentationsanalyse af ordvækst. Påstande. Tjulahop, så der igen kommer nye ord ind i det danske skriftsprog. Det danske skriftsprog er eksklusivt og konservativt. Belæg og underbelæg. Man skal kun kunne stave til retskrivning på én måde. Gendrivelse. Man skal vist være en god gammeldags stødbider for ikke at bredesmile over de 664 ord. Man kan derimod med rette spørge, hvorfor det danske sprog- og litteraturselskab ikke har fundet plads til flere. Rygdækning. Tirsdag i denne uge blev det officielt, at det moderne danske ordforråd er vokset med hele 664 nye ord. Styrkemarkør. Uden at være i tvivl om linje 7-8, heldigvis linje 19, ingen grund til. Appelform. Ethos, troværdighed, ingen følelser.